Det er den 5. januar 1944. Det er om morgenen. Det er koldt. Det er klart. Murer Anton Seiden, han kommer cyklende uden for Silkeborg. Han skal på arbejde. Og han ser, at der ligger en kasket i vejkanten. Og nærved, der kan han se, at der ligger noget andet. Der ligger en livløs mand i vejkanten, og han har blod i ansigtet. Det er klart, at han bliver chokeret, muresvenden, og skynder sig hen til en nærliggende kro, og derfra der får han tilkaldt det lokale politi. Den vagthavn, der kriminalbetjent, han kører straks derude, og så undersøger han selvfølgelig straks, hvad det er. Man tror i første, det var en helt frossen vagabund, men så finder han jo Kai Munks førebevis i ene lommen. Mordet på Kai Munk bliver en af de mest skelsættende begivenheder under den tyske besættelse. Han er på det tidspunkt Danmarks absolut berømteste præst, og også en af Danmarks berømteste forfattere. I morges blev Kasper Kai Munk fundet dræbt i en plantage ved Silkeborg. Han var blevet aflivet ved revolverskud. Kai Munk er meget berømt i sin samtid. Han er en berømt præst og derudover også en berømt digter. Han har skrevet romaner og mange skuespil. I slutningen af 30'erne der blev det spillet et stykke af Kai Munk hver dag et sted i Norden. Hver evig eneste aften. Der blev lavet reportager fra hans hjem, Billedbladet og den slags ting. Der var lidt kult over ham. Og derudover så er han en skikkelse, som mange danskere så op til. Han havde ganske tidligt i besættelsen stillet sig op imod besættelsesmagten. Både i forskellige artikler, men også i prædikner og lignende. I løbet af formiddagen går politi og retsteknikere fra Silkeborg i gang med at undersøge gerningsstedet. Man finder jo patronhylstre, man finder en projektilrest. Man ser jo åbenlyst, at der er skudhuller i Kai Munks hoved. Og at de flytter liget, kan de se, at frosten er væk under liget. Og det er jo allerede en god indikation på, at liget var varmt, da det faldt om. Det er altså ikke et koldt lig, som er dræbt et andet sted, fordi så ville der jo ikke være sket nogen optøning. Og sagen ender så i sidste ende hos den mest kendte og formentlig også den dygtigste opdager i Danmark på det tidspunkt, nemlig Otto Himmelstrup, leder af rejseholdet. Politiinspektør Himmelstrup er sammen med 4 opdagere rejst til Silkeborg for at bistå ved undersøgelsen af mordet på Kai Munk. Han var en legendarisk politimand. Jeg tror faktisk ikke den dag i dag, der er nogen politimand, politileder, der har samme eftermæle som Himmelstrup. Han var den første chef for rejseafdelingen, så han har været ansat på det her tidspunkt siden 1927. Jeg husker de historier der om, nu kommer Himmelstrup. Det var sådan noget, der kunne få gerningsmænd til at ryste i bukserne. For Himmelstrup bliver opklaringen af Kai Munk-drabet en hjertesag. Han udtaler, at han aldrig vil få ro, før han har fundet gerningsmændene til drabet. Det mærkeligste fund på mordstedet er en seddel, som er lagt oven på en kuffert, tæt på liget af Kai Munk. På den seddel stod der på dansk, du svin, du har alligevel arbejdet for Tyskland. Altså, de virkede som om, det var modstandsbevægelsen, der stod bag.
Kaj Munk bliver obduceret allerede om eftermiddagen, og man kan slå fast, at han er blevet skudt med 3 skud. Et er faldet i nakken, et nakkeskud, og så er der 2 skud i tindingen. Man kan også se der på indskudsåbninger og udskudsåbninger, at der er forskellige projektiler, så der er brugt mindst 2 forskellige våben. Det er også støttet af de patronhylster, der er fundet derude. Og så kan man jo se ved noget med, hvordan blod og dødstivhed og andet, at skuden er nok faldet meget tæt på hinanden. Når jeg læser alle rapporterne, så forestiller jeg mig noget i retning af det her. Bang! Bang, bang! Konklusionen på den ballistiske rapport viser, at Kaj Munk er blevet skudt med en tysk halvautomatisk pistol, og derudover en Colt, altså en amerikansk pistol. Og det leder jo igen opmærksomheden hen på modstandsbevægelsen. Vi blev nemlig benyttet en del af den danske frihedsbevægelse. Og vi var klar over, at det skulle se ud til, at det var den danske frihedsbevægelse, der havde likvideret pastor Munk. Gerningsmændene har altså på flere måder, med den mystiske seddel på kufferten og med en af pistolerne, forsøgt at lede mistanken over på modstandsbevægelsen. Det kan måske virke mærkeligt, at man kunne mistænke modstandsbevægelsen, men Kaj Munk havde altså i 1930'erne haft sympatier over for Hitler og Tyskland. Og i en meget lang periode havde han haft det decideret, skal vi kalde det man-crush, på den italienske diktator Benito Mussolini. Og derfor kunne det foranlede nogle mennesker til at tro, at det var modstandsbevægelsen, der stod bag. Fra omkring begyndelsen af 30'erne frem til i hvert fald 8-39, der var han, jeg tror, man sagtens kan kalde ham fascist. Det vil sige, at han gik ind for et diktatur, hvor diktatoren er den, der sætter sig ud over smålige interesser, også sine egne interesser, for at gøre det, der er godt for nationen. Kaj Munk, han var rejsende i den der modstrømskaravane af mennesker, som vendte sig mod det moderne i tiden. Den vendte sig mod demokratiet. Den vendte sig mod kvindefrigørelsen. Den troede på de store følelser. Den troede på helten. Den troede på det maskuline og på den stærke mand. Men han ændrede holdning fra slutningen af 30'erne, hvor han særligt vendte sig imod jødeforfølgelsen og dermed nazismen og Adolf Hitler. Efter at have set mordstedet, opsøger Himmelstrup præstens enke, Lise Munk. Hun kan fortælle, at hele familien var hjemme den foregående dag. Hendes mand havde været ude at lege med børnene, og de skulle til at spise aftensmad, da telefonen pludselig ringede ved 18-tiden. Det er en mand, der udgiver sig for at være teologistuderende. Og den pågældende teologistuderende vil gerne komme op og have et møde med Kaj Munk. Men Kaj Munk svarer, at det kan han ikke. Han kender ham ikke og ønsker altså derfor ikke at mødes med ham. Så sker der det. Klokken 20, altså en time og 40 minutter senere, kommer der en bil ind i præstegården. I bilen er der 5 mænd. Og de 4 mændene stiger ud af bilen. En af mændene bliver siddende rettet. Og der er så en af mændene, der bliver stående tilbage ved bilen. Han har en maskinpistol i hånden. De 3 andre mænd går op til præstegården og banker på. En af dem fremviser et brunt messingskilt og siger på dansk, det er kriminalpolitiet, vi vil tale med deres mand. Det hun så siger, det er, hun ved jo godt, at manden er inde i soveværelset inde ved siden af, men hun siger, måske er han ovenpå, oppe i studerværelset, oppe i hans arbejdsværelse.
to af mændene går ovenpå og ind i Kaj Munks arbejdsværelse, som de kender fra Billedbladets artikler om den populære præst. Men Kaj Munk befinder sig et helt andet sted i huset. Han befinder sig nedenunder i stueetagen, og dernede der er det lykkedes ham at få en af tjenestepigerne til at brænde nogle blade med relation til modstandsbevægelsen. Og mændene vender sig tilbage, går ned i stuen, og der finder de så Kaj Munk. Han bliver så anholdt, fortæller Lise Munk. Han får besked på, at han skal følge med. Han får lov til at pakke en lille kuffert. Og det gør de nok for at berolige Kaj Munk, fordi han jo så tror, at han bare skal med til afhøring og være der i en kortere periode. Lise Munk kommer, hun kommer med kufferten for at give ham den og for at sige farvel til sin mand. Men en af mændene på gårdspladsen tager kufferten fra hende, og hun bliver dermed forment mulighed for at komme derhen. Og hun siger, de har taget min mand. Ifølge Lise Munk talte mindst en af gerningsmændene tysk. Og den seddel, der blev fundet på morstedet, var skrevet på dårligt dansk. Der er jo en germanisme indbygget i sedlen, nemlig du svin. Og det indikerer jo, at det er nogen af en tysk oprindelse, som har skrevet sedlen. Så rejseholdet og Himmelstrup har nok ganske tidligt i forløbet haft en fornemmelse af, at det var nogen af tysk observans, som stod bag drabet. Men hvem er det så med relation til tyskerne? Altså, er det nogle tilfældige? Er det nogen af nazistisk observans, som står bag drabet? Det kunne være en tilfældig gruppe, som har besluttet sig for at slå Kaj Munk ihjel. Han havde holdt en dundertale mod lokale, som arbejdede for tyskerne. Var der nogle lokale fjender? Alt det er uklart i den første fase af efterforskningen. På baggrund af vidneudsagn fra Kaj Munks kone og tjenestefolk, kan politiet samme aften udsende en efterlysning af gerningsmændene. Den ene er ca. 40-50 år gammel, middelhøj, kraftig, rundt, fyldigt ansigt. Den anden er 38-39 år gammel, middelhøj, gullig ansigtsfarve, små, stikkende, formentlig brune øjne. Og der kommer hundredvis af henvendelser. Skidt og kanel. Nogen, der siger, at han var stikker, og nogen og gale mennesker, alt muligt. Og sådan er det i alle drabsager. Og en del af de henvendelser har en eller anden form for lokal antipati. Det er nogle mistanker, der bliver luftet. For eksempel, jeg vil gerne henlede opmærksomheden på nazisten John Erdmann i anledning af mordet på Kaj Munk. Må han ikke for tiden findes i Aarhus? Der er en købmand Møller, som på et eller andet tidspunkt har sagt, at han gerne så, at Kaj Munk fik en kugle for panden, for han er blevet for næsvis. Der kommer rigtig, rigtig, rigtig meget, og de skal jo bearbejdes. Det er ikke bare noget, man kan sidde med sin krystalkugle og sige, den er god, den er dårlig. Men i hvert fald her er det jo lige nøjagtigt, de her henvendelser til offentligheden, der gør, at det begynder at falde på plads. De var kørende i en lysekrog. Fire personer slukkede bilen, muligvis en lang lav model med reservehjul bagpå og nummerplade anbragt for reservehjul. I forbindelse med efterforskningen i lokalområdet kommer rejseholdet i kontakt med en meget opvagt lærling, der arbejder på en benzintank. Og den lærling er blevet opmærksom på en bil, der er holdt ind og har tanket. En stor grå bil, og den er mærket Opel Kaptajn. Og min sanden har han også noteret nummerpladenummeret. POL 198-935. Lærlingen lægger mærke til bilen, fordi det er usædvanligt, at store biler kører rundt på det her tidspunkt. Benzin er jo rationeret, og det er meget få, der på det her tidspunkt transporterer sig rundt i biler. Det er et gennembrud i sagen, for nu kan de begynde at finde ud af, hvor står den bil? Hvor kommer den fra i Danmark? Og de finder ud af, ja,
den pågældende Opel Kaptajn PUL 198-935, den tilhører Gestapo på Dagmarhus i København, altså det tyske hovedkvarter. Himmelstrup henvender sig så til tyskerne til Dagmarhus og siger, vi vil meget gerne vide, hvem var de personer, som kørte i den bil. Og det vil tyskerne ikke oplyse, og kort efter får han så simpelthen ordre om, den sag, den lukker vi, siger de. Og Himmelstrup er nødt til at lukke sagen på det tidspunkt. Kai Munks begravelse bliver en stor national manifestation. Statsadvokat sagde til politimesteren i Silkeborg, hvor Kai Munks lig var, at det skulle køres væk om natten. Det overhørte politimesteren, og ved middagstid blev det kørt gennem Silkeborg. Politiet stod æresgarde, og der var, altså, der var sort af mennesker. Og der var mennesker hele vejen tilbage til Vedersø. Og da han så den 8. blev begravet i Vedersø, altså, der er jo plads til, hvor mange er der i den kirke? 300-400 mennesker, og der var mere end 3.000, der deltog i begravelsen. De stod udenfor. Altså, det har nok været det, der var virkelig med til at vække danskerne og sige, det her, det går bare ikke mere. I de illegale blade hyldes han som en helt, og nyheden om mordet går hele verden rundt. I New York Times bliver han beskrevet som den åndelige leder af den danske modstandskamp. Ganske vist havde Kai Munk engang hyldet Hitler og Mussolini. Men allerede i slutningen af 30'erne begyndte han at ændre holdning. Og efter besættelsen i 1940 blev han en førende modstander af den tyske besættelsesmagt. Efter besættelsen opgiver Kai Munk ikke sin modstand mod demokratiet, men det, der præger ham fremdeles, det er hans modstand mod besættelsen. 9. april for Munk var et chok. Han skrev et lille digt om eftermiddagen. 1000 år, så blev de væk i morges klokken 5 af skræk. Da tyskerne ruller ind over den danske grænse og besætter Danmark, der bliver det et kald for Kai Munk, at den danske nation skal gøre op med besættelsesmagten. Og dermed så bliver det også et opgør med hele samarbejdspolitikken. Kai Munk ser samarbejdspolitikken som en form for antikristlig fænomen. Det er at stille sig på djævelens side. Han skriver teaterstykket Niels Ebbesen, som handler om en god dansk mand, som i 1340 dræber en tysk pantegreve i Jylland. Og symbolikken er jo åbenbar. Tyskerne kan jo følge det, de kan følge, hvordan han trækker fulde huse overalt og læser op af Niels Ebbesen og holder taler, holder gudstjenester og skriver mod tyskerne. Kai Munk er unik, fordi han er den eneste, der egentlig taler åbent om kamp mod tyskerne og opildner til kamp. Man må hele tiden tænke på, at vi havde en relativt fredelig besættelse, og vi havde en regering, der bestod af de fire store partier, der samarbejdede og manede til ro. De tyske tropper, der nu befinder sig her i landet, træder i forbindelse med den danske værnemagt, og det er befolkningens pligt at afholde sig fra enhver modstand over for disse tropper. Så det var ligesom det, der var tilgangen, men Kai Munk sagde jo det stik modsatte. Gennem årene fik Kai Munk både trusselsbreve fra nazister og breve fra venligsindede, der opfordrede ham til at holde lav profil af frygt for hans sikkerhed. Men han ignorerede begge dele. Der var en ung kvinde, der skrev til ham, altså der står jo i Bibelen, at man skal vende den anden kind til. Og så sagde han, at man skal aldrig vende den anden kind til uretten. Man skal altid kæmpe. Og så afslutter han brevet med, kære frøken Birgitte, lær at bruge et maskingevær og skyde tyskere i Jesu navn. Og det er jo så det, der til sidst koster ham livet. Selvom tyskerne hurtigt forbød al videre efterforskning, fortsætter Himmelstrup i al hemmelighed. Han har bidt sig fast
Det er blevet hans mission at opklare den sag. Og derfor så fortsætter han med afhøringer og forskellige andre typer af efterforskning. Men et halvt år senere må Himmelstrup indstille efterforskningen. I september 44 sendes tyske soldater nemlig ud for at tage danske politifolk til fange, af frygt for, at de vil falde besættelsesmagten i ryggen. Inden interneringen har Himmelstrup skaffet sig af med de mest belastende dokumenter. Og det vil altså sige efterforskning, som relaterer sig til den tyske besættelsesmagts forbrydelser i Danmark. Og herunder selvfølgelig også Kai Munch-sagen. På det tidspunkt er Himmelstrup stærkt mærket af overforkaldning, og han deponerer derfor Kai Munch-sagen hos en redaktør på Politikken for det tilfælde, at han skulle dø, inden besættelsen er ophørt. Imens udvikler besættelsen sig stadig mere dramatisk. Mordet på Kai Munch blev indledningen til en bølge af terrordrab og ødelæggelser. Iværksat af nazistiske terrorgrupper som den berygtede Peter-gruppe. Men det stopper ikke modstandsbevægelsen. Drabet på Kai Munch har ikke skræmt modstandsbevægelsen. Tværtimod. Han bliver faktisk det vigtigste symbol i mange henseender på den kamp, som bliver intensiveret mod besættelsesmagten og nazismen. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og Danmark har overgivet sig. For Himmelstrup betyder befrielsen, at han igen kan kastes over efterforskningen af Kai Munch-sagen. Han har fået sagsakterne tilbage fra deres skjulested hos Politiken-redaktøren. Det ligner en svær opgave, for der er gået halvandet år siden mordet. Men allerede 10 dage inde i efterforskningen, så får han noget, der er et mindre gennembrud. Han afhører en tidligere tysk gestapoleder, og den pågældende gestapoleder fortæller ham, at en af mændene i den pågældende bil, han hed Wolfgang Sönlein. Så nu har Himmelstrup et navn at gå efter. Han har også et billede af ham, og han ved, at han har været i sikkerhedstjenesten, som er efterretningstjenesten for SS og Gestapo. Han finder ud af, at Sönleins kone sidder i arresten i Tønder. Han afhører hende der. Han finder ud af, at Sönleins elskerinde sidder i arresten i Odense. Han afhører hende der. Og han får efterhånden et billede af, hvad der er sket med Sönlein. Han er sluppet ud af landet nogle få dage efter befrielsen, forklædt som menig tysk soldat. Efterkrigstidens Europa er et stort kaos. Det er meget svært at finde personer i det kaospræget Tyskland. Det er som at lede efter en nål i en høstak at lokalisere Sönlein. Og han henvender sig derfor Himmelstrup til briterne, som har besat den nordlige del af Tyskland og interneret mange tyske soldater. Han siger, ham her Wolfgang Sönlein, med den og den beskrivelse, har I ham. Til sidst lykkes det at opspore Sönlein i en engelsk lejr for tyske krigsfanger. Og kort efter sidder han foran Himmelstrup på rejseholdets kontor i København. Himmelstrup sidder nu over for Sönlein. En af de mænd, som han i hvert fald formoder, deltog i det mest markante tyske drab under besættelsen. Er det en hårdkogt gangster, som vil nægte alt og afvise et hvert samarbejde, eller hvad er det for en mand? Det behøvede han ikke at være bange for. For det viser sig faktisk, at han ligger kortene på bordet. Han fortæller, hvad det var, der skete. Jeg har svært ved at vurdere i dag, om det er fordi Sönlein meget hurtigt, måske for at skyde skylden på andre, snakker over sig, eller det er Himmelstrups renommé, som virkelig kommer til udfoldelse her. For det var jo sådan, at overalt i Danmark så advarede kriminel mod, hvis ikke du tilstår, så ringer vi efter Himmelstrup, for han var en legendarisk afhører.
Hvad Söhnlein har at fortælle er ret bemærkelsesværdigt. Han fortæller, at i den øverste ledelse i Tyskland, og det vil sige Hitler og Himmler, der er der opstået stor utilfredshed med den situation, der har udviklet sig i Danmark. Det er nemlig sådan, at fra efteråret 1943, der kommer der langt flere sabotageaktioner til. Der er også likvideringer fra modstandsbevægelsens side, og det har gjort Hitler rasende. Han har krævet, at der bliver grebet ind i forhold til den stigende modstandsaktivitet i Danmark. Der blev så indkaldt til et møde på Dagmarhus blandt den tyske ledelse, og man diskuterer, hvilke muligheder er der, hvad kan vi gøre for at få danskerne til at forstå, det er os, der bestemmer. Og et af de muligheder, der ifølge Söhnlein blev drøftet, det var at sprænge det kongelige teater i luften. En anden mulighed, det var at slå den store kongelige skuespiller Paul Reumert ihjel. Og det var de første to idéer, der var på bordet, men de blev begge to afvist. Og når man læser Söhnleins forklaring, så virker det nærmest som om, han hiver det op af panikposen og siger, jamen, vi har Kai Munk. Vi har Kai Munk. Han har engang været tyskvenlig. Det er han ikke mere. Nu er han leder af modstanden. Ham kan vi slå ihjel. Söhnlein bliver udpeget til at rekognoscere i forhold til det planlagte drab på Kai Munk. Han har fået farvet håret, og han har fået et kunstigt overskæg, og han færdes rundt i området og noterer, hvordan man kommer til og fra præstegården. Han er faktisk også forbi præstegården og bliver inviteret ind, og i den forbindelse så sidder han og spiser mad sammen med nogle af beboerne på præstegården. Der sidder den mand, der planlægger mordet på Kai Munk sammen med tjenestefolkene og hyggesnakker og forsøger også at sige noget, der er sådan lidt antitysk eller kritisk over for tyskerne. Under afhøringen hos Himmelstrup fortæller Söhnlein også navnene på de øvrige medlemmer af mordpatruljen. Herunder den, der var leder på selve morddagen. Og hans navn er Otto Schwert, og han går under dæknavnet Peter Schäfer. Og Otto Schwert er en ganske særpræget skikkelse. Som elitesoldat i SS deltog Schwert i en af krigens mest berømte kommandoaktioner. Nemlig tyskernes befrielse af Mussolini fra en bjergtop i Italien, hvor englænderne holdt ham fanget. Og Schwert blev verdensberømt i Nazi-Tyskland og fik også det tyske kors i guld for tapperhed. Den anden hovedperson i drabet, som Söhnlein udpeger, er en mand ved navn Otto Nebel. Han var en tysk sabotageekspert. Han var uddannet på deres spionskole i Haag, og de havde også fået uddannelse i nærkamp og i biljagter, men især sprængstof og til dels også snigmord. Mordpatruljen på i alt 5 personer kørte afsted mod præstegården dagen før mordet, fortæller Söhnlein. Udover ham selv, Schwert og Nebel, var der en chauffør fra SS og en dansk-tysk gestapomand ved navn Kurt Carstensen i bilen. Og undervejs frem til præstegården, der er det jo så sådan, at Söhnlein telefonerer til Kai Munk og præstegården. Og det er så ham, der udgiver sig for at være den teologistuderende. Söhnlein kommer ud af kiosken og siger, han er der. Jeg har lige talt med ham. Og derefter så kører mændene hen til Kai Munks præstegård. Söhnlein fortæller så, at de ankommer til præstegården, at de bortfører Kai Munk. De putter ham ind i bilen. Schwert sidder på den ene side af ham, og på den anden side sidder Louis Nebel. På et tidspunkt stopper bilen op,
så dansk-tyskeren Kurt Carstensen kan skrive den seddel, som senere bliver fundet ved liget af Kai Munk. Indtil Herning har de på bagsædet talt om løst og fast. Munk taler tysk. Efter Herning er der tavshed. Lige før Silkeborg, der begynder træerne at tage til, og de stopper ved 72 km stenen lige før Silkeborg. Svært siger, vi skal stoppe nu, fordi vi skal lade vandet. De tre mænd på bagsædet stiger ud, og de går over til et vejtræ. Kurt Carstensen bliver stående på den ene side af bilen og jagter mændene ved vejtræet. Sønlein står ude ved vejen med siden til begivenhederne, og han jagter, om der kommer trafik på vejen. Og han hører så et enkelt smæld, et skud. Herefter sætter Sønlein sig ind i bilen, og alle de andre, undtagen Nebel, har også sat sig ind i bilen. Og Sønlein hører så to yderligere skud, som han så mener kommer fra Louis Nebels pistol, da han er den eneste, der befinder sig uden af bilen sammen med Kai Munk. Det er også Nebel, der efter mordet tager Kai Munks kuffert ud af bagagerummet og lægger den ved siden af liget. Ovenpå ligger han sedlen, der skal kaste mistanken på modstandsbevægelsen. Og så kommer Louis Nebel tilbage til bilen, og Kai Munk kommer ikke tilbage til bilen. Man kan jo ikke vide, om Sønlein fortæller hele sandheden. Og der er det værd at notere, at der er en anden person i det her forløb, nemlig Kurt Carstensen. Kurt Carstensen, gestapomanden, som stod vagt ved bilen på mornatten, bliver anholdt kort efter afhøringen af Sønlein. Og Carstensen fortæller, at han ser, at Sværd affyrer det første skud. Nebel skyder derefter Munk to gange i kraniet. Kurt Carstensen bekræfter Sønleins forklaring. Nu mangler Himmelstrup de to vigtigste personer i mordkomplottet, nemlig Otto Sværd og Louis Nebel. Især Sværd er en mand, som dansk politi meget gerne vil have fat i. For i krigens sidste år var Sværd leder af den berygtede terrorgruppe, Petergruppen, opkaldt efter hans dæknavn. Petergruppen er den værste terrorgruppe, som vi nogensinde har haft på dansk jord. Og dermed så bliver Otto Sværd også en af de mest markante forbryderskikkelser inden for den tyske besættelsesmagt. Sværd er gået under jorden, men Himmelstrup får hjælp fra en uventet kant. Nemlig storstikkersken Jenny Holm, som sidder i fængsel for at have stukket modstandsfolk til tyskerne. Hun kender Sværds danske kæreste og kan afsløre, at de to bor sammen i Stuttgart i Sydtyskland. Kort efter har Himmelstrup en af besættelsestidens mest berygtede nazister i sin varetægt. Men først efter et drama i Stuttgart, da Sværd skulle anholdes af dansk og amerikansk politi. Han flygter op på ejendommens tag for at gemme sig. Og dansk politi skyder så efter ham op på taget. Så han hopper ned i lejligheden igen, men der venter amerikanerne, og han er anholdt. Og det var på rette tid, at de fik ham, for det viser sig faktisk, at han har en cyanidkapsel på sig. Den samme kapsel, som Heinrich Himmler, SS-chefen, tog livet af sig selv med. Himmelstrup tager Sværd til Jylland under streng bevogtning for at lave en rekonstruktion af hele forløbet. Og i forlængelse af rekonstruktionen, så fortæller Sværd, at det egentlig er foregået sådan, som Sønlein og Carstensen tidligere har beskrevet. Men der er nogle væsentlige punkter, hvor han fremhæver nogle forskelle. Og det væsentligste er jo nok, at han påpeger, at det er Nebel, som har affyret de dræbende skud. Han har affyret ingen skud, siger Sværd.
Nu har man lokaliseret fire af Kaj Munks mordere, men man mangler en af de vigtigste, nemlig Louis Nebel. Og Himmelstrup har ingen anelse om, hvor i hele verden Louis Nebel befinder sig henne. Han har på det tidspunkt hørt, at han kan være amerikansk gangster. Han har ikke engang hans rigtige navn. Gennembruddet kommer, fordi Louis Nebel, som på det tidspunkt i 1945 er vognmand i München, han får besøg af en veninde, og den veninde har sin forlovede med. Og den pågældende forlovede, og Nebel, de drikker tæt, og så begynder Louis Nebel at fortælle om, hvad han har lavet under krigen. Og det skulle han nok ikke have gjort. Det viser sig nemlig, at venindens kæreste arbejder for krigsforbryderdomstolen i Nürnberg. Og han giver straks dansk politi et tip om, at en af Kaj Munks mordere befinder sig i München. Herefter skriver Himmelstrup til krigsforbryderdomstolen for at få Nebel bragt til afhøring i Danmark. Men hvad Himmelstrup ikke er klar over er, at stærke kræfter holder hånden over den eftersøgte morder. For i de sidste måneder af krigen har amerikanerne gjort Louis Nebel til dobbeltagent i Frankrig. Fordi på det tidspunkt i løbet af sommeren, der gik de allierede jo i land i Frankrig. Og han hjælper dem med at oprulle hele det tyske netværk af medløbere. Han finder over 100 sprængstofdepoter, som tyskerne har gravet ned i Frankrig. Nebel var spion for USA helt frem til krigens slutning. Så Himmelstrups anmodning om at få Nebel udleveret til retsforfølgelse i Danmark kommer derfor højst ubelejligt fra amerikanerne. Og man kan se i det amerikanske rigsarkiv på telegramstrømmene på breven, der går frem og tilbage, at de er i en følelse af panik, amerikanerne. De føler jo, de er nødt til at udlevere Louis Nebel. Manden er, siger danskerne, en krigsforbryder. På den anden side, så frygter de altså også, at det vil komme frem, at de har brugt den pågældende krigsforbryder som dobbeltagent. Men de vælger til sidst at udlevere ham, fordi de føler ikke, de har andre muligheder. Så Louis Nebel udleveres til Danmark, og her der bliver han afhørt af Himmelstrup. Og Louis Nebel forklarer jo om hændelsesforløbet, og hans forklaring lægger sig egentlig op af de andres forklaring. Men der er en afgørende forskel, og det er, at de dræbende skud bliver affyret af Otto Schwert og chaufføren Geføller. Så det er de to, der står bag likvideringen, ifølge Louis Nebel. Selvom det selvfølgelig er forventeligt, at kriminelle skyder skylden på hinanden, så er der alligevel ingen tvivl om, når man ser det her, som jeg ser det i hvert fald, at selv for hårdnakkede SS-folk, Gestapo-folk, der er ikke noget rigtig heroisk i at likvidere, skyde en fredelig præst ned bagfra. Der er ikke meget jernkors ved Østfronten at hente der, så selv de mest hardcore, det ser man også i andre sager, vil jo gøre meget for at lægge lidt afstand til det. Himmelstrup tager nu en helt særlig forhørsteknik i brug. Han lader hver enkelt i mordpatruljen forklare sig, siddende over for den anden. Det er jo selvfølgelig ikke noget, der kan bruges som bevis. Han kan sige, høje dommer, jeg kan se, hans øjne flakkede, da han sad over for den anden osv. Det er jo ikke noget bevis, men det kan være en metode til at komme videre med, hvordan man tror, den mest sandsynlige rollefordeling er. Det lykkes aldrig Himmelstrup at få afklaret med sikkerhed, hvem det er, der affyrer de dræbende skud. Men Louis Nebel og Otto Schwert var to elitesoldater. De var vant til at håndtere våben. De var vant til at slå folk ihjel. Sådan som jeg læser både beviserne og vidneudsagnene, er der ikke tvivl om, at det var Louis Nebel, som slog Kaj Munk ihjel. Vi skal huske på, at det første skud var fra en Ortge 7,65 mm. Og det var et fejlskud. Kuglen var defekt simpelthen. Og det er Schwerts pistol. Og vi ved også, at Nebel var bevæbnet med en 9 mm koldt. Det bekræfter han endda selv, og vi ved, at de to dødelige skud ind i hovedet på Munk var affyret af en 9 mm Colt. Ved de efterfølgende retssager bliver både Otto Schwert og Wolfgang Söhnlein idømt dødsstraf i Københavns byret.
Også Nebel står til dødsstraf, men hans amerikanske venner har ikke glemt ham. De bliver enige med deres britiske allierede om, at de skal gå til deres kontakter i den danske regering, i det danske embedsværk og i det danske politi, og fortælle dem, den her mand, Louis Nebel, vil ikke nok fare med lempe, for han har i krigens sidste fase gjort os utrolig store tjenester. Han har været en meget, meget værdifuld dobbeltagent. Nebel ender med at kun få 12 års fængsel. Nebel, som har en helt afgørende rolle i det her, og som jo uden tvivl affyrer de dræbende skud, likviderer en mand, han ender jo kun med at få den lille dom, også når man ser nogle af de andre, hvor meget de får. Der er ingen beviser for, at det skyldes CIA's lobbyarbejde. Men amerikanerne undgik altså, at deres agent fik dødsstraf, og deres forbindelse til Kai Munks morder kom aldrig frem i Danmark. Umiddelbart efter dommen, så sender CIA's mand i København, han sender et meget, meget kort telegram hjem til hovedkvarteret i Washington, men hvilket telegram det er. Han skriver, Louis Nebel dømt den 27. januar 1949, 12 års fængsel, vi ikke involveret. Det er simpelthen i telegramform et lettelsens suk. Nebel kom ikke til at sidde længe i fængsel. Han bliver løsladt i 1952. Søhnlein og Svirt får deres dødsdom ændret til 20 og 24 års fængsel. Men de bliver begge løsladt året efter Nebel. Generelt bliver mange krigsforbrydere af tysk oprindelse løsladt ganske kort tid efter, at de har skulle afsone deres dom. Og det skyldes, at som tiden går og retsopgøret finder sted, så ønsker mange, at forholdet til Tyskland skal normaliseres. Det lykkedes altså Otto Himmelstrup at løse det, han i 1944 havde gjort til sin livsopgave. At finde Kai Munks mordere. Hvad han ville synes om, at morderne hurtigt kom på fri fod, ved vi ikke. For på det tidspunkt var Himmelstrup død af den overforkalkning, som havde plaget ham siden krigens tid.